2,4 dinitrofenyl resin er et stof, man bruger i organisk kemi til at teste, om forbindelser indeholder aldehyder eller ketoner. Ud fra stoffets navn, 2,4 dinitrofenyl hydrazin, kan man se, at stoffet indeholder nogle lidt eksotiske stofklasser, nemlig to nitrogrupper og en hydrazin. Og som det ofte er med kemiske stoffers navn, så overgår vi ikke, hvis de er alt for lange, så 2,4 dinitrofenyl hydrazin omtaler vi oftest bare som 2,4 DNPH, DNPH eller bare DNP. Og når DNP skal bruges, så opløses det i metanol og koncentreret svovlsyre, og denne gule opløsning er det, man oftest mener, når man snakker om DNP. Den kalder man også nogle gange for Brady's reagens. DNP virker ved, at når den møder en oxogruppe, sådan en som vi kender fra aldehyder og ketoner, så laver den en kondensationsreaktion og omdanner herved den hydrazin, den har, til en hydrazon. Hydrazonen, der dannes, er naturligvis forskellig, alt afhængig af hvilket aldehyd eller keton man tester, men uagtet af det, så vil den hydrazon, der dannes, altid være et tungt opløst stof, som altså vil bundfælde. Her ses DNP's reaktion med aldehyd etanal og derefter med ketonen butanon, som den begge laver et gult bundfald med. Hvis man i stedet tester ketoner eller aldehyder, som indeholder aromatiske grupper, eksempelvis alle benzendiavater, så bliver bundfældet ofte mere rødt. Det ses eksempelvis her med benzaldehyd. En yderligere analyse, man kan lave, som dog også er noget old-fashioned, vil være at filtrere bundfaldet, altså hydrazonen herfra, og så bestemme smeltepunktet af det stof. Smeltepunktet af hydrazonen er nemlig forskellig, alt afhængig af hvilket aldehyd eller keton det er lavet ud fra, og derfor så kan man mere specifikt afgøre, hvilket stof man arbejder med, og altså ikke kun kvalitativt, om det er et aldehyd eller en keton. I dag er det jo meget mere normalt, at man bruger spektroskopi til at bestemme molekylestrukturer, og ikke sådan nogle smeltepunktstests.